sejt. Ja, det var helt vildt sejt. Hej, må jeg være med? Nej, du har en stor næse. Ja, du er alt for grim. Du er mega nederen. Hey, lad dig være. Hvad han gjorde ved jer? Tag nu ordentligt. Lad dig dog udenom. Kan I se, de her ikke lidt underlige ud? Jo, lad os smutte ud. I jo har lugter. Det er bare dig, der fiser. Ja, yeah, vi overlevede! Yay!